på dag. Det er fordi, der er lige en, der har skrevet et digt her i bogen, og nu kan jeg ikke finde digtet. Og det er sådan lidt frustreret over. Okay. Der er slet ikke nogen digt til noget af alt det her. Nå. Nå, men så... det er sådan noget med... Hvad har betydning i dit liv? Er du blevet spurgt om det? Nej. Nej. Okay. Hvad har betydning i mit liv? Ja. Det er der jo mange ting, der har. Min familie har betydning for mig. Mine venner har betydning for mig. Mit arbejde har betydning for mig. Ja, det er der jo egentlig mange ting. Og også at jeg har det godt, har betydning for mig. Og også at mine venner har det godt. Altså egentlig så er livet ret betydningsfuldt. Altså mange af de elementer, der er i livet, er ret betydningsfulde. Hvad er betydningsfuldt for dig? Er det sådan, skal man så stille det samme til en den anden? Nej, men... Jeg kender slet. Jeg tror bare, man snakker. Han snakker rigtig meget. Det er fordi, jeg så skriver det derfor. Vi kunne også stoppe nu, fordi... Det kunne vi også, ja. De andre står og venter. Ja, opgaven er, at den anden, han snakkede også helt vildt længe. Nå, og hvorfor tror jeg? Jamen, det er fordi, det er sådan et lidt pinligt spørgsmål. Og det er også skal du sidde og skrive det? Nej, jeg tror, at... skal jeg skrive, hvad jeg siger? Nej, det tror jeg ikke. Skal vi bare afslutte? Ej, det kan vi, altså, det kan vi også godt, ja. Hvad det var en kort samtale. Midt, ja, men det er fordi, at... Det er et svært spørgsmål. Ja, det er det faktisk. Fordi, altså, hvad var det? Du sagde nogle ret gode ting. Du sagde, at livet er betydningsfuldt. Ja. Og det tror jeg også, at man har det godt. Sådan noget. Ja. Og nu er jeg jo ikke så socialt sikker på det. Det ved jeg ikke. Men altså, i hvert fald så synes jeg faktisk, at livet er vigtigt. Og det er nok fordi, jeg sådan hele tiden tænker, at jeg dør nok snart. Og så bliver man måske også lidt, men tænker, ej, så skal man også gøre det, der er noget værd. Fordi at det kan ikke nytte noget, hvis... Hvis man bare spilder det på at stå og vaske op i 44 timer eller 48 eller andet, altså. Ja. Så derfor så bliver jeg måske så nogle gange lidt, at jeg går herhen for eksempel. Ja, lidt, jeg vil gerne se, hvad der sker derhen. Ja. Jeg synes altid, at fanisering er de helt vildt vigtige og sådan noget. Man skal se, hvad folk har lavet. Og ja. Det er virkelig sådan noget, der viser folks hjerteblod eller deres identitet, at her så for mig er fanisering mere vigtig end eksamener og jobsamtaler og sådan noget der, men ja. Folk har tænkt, og hvad de faktisk, hvad der er betydningsfuldt for dem. Ja. Så kunst er ret betydningsfuldt for mig, det er faktisk rigtig betydningsfuldt. Ja. Men det er også en måde at udtrykke sig på. Ja. Så ved du, hvad reglerne er nu? Nej, det ved jeg ikke. Altså... Må jeg lige gå og spørge? Men det kan godt være, at man bare, når man er færdig, så er det vist mig, der skal gå ud, fordi så er der en, der skal... Hvad er reglerne? Ja, reglerne er, at I behøver jo ikke... Du skal vente lidt, så kommer der en ny person, ja, kender, skal vi sige, og så tager jeg dig ud, så må også, han må være helt varm og udmattet. Han snakker meget. Det er bare, ja, det var fantastisk. Jeg skal sætte den med. Jeg får den her med, og så skal jeg have en krøn. Det er ikke skrevet så meget. Jeg skal lige spørge, skal... Okay,
Her. Der var en her også. Ja, og så stiller man sig som helst, og så stiller man spørgsmål. Der er hele vejen hjem på alle mulige sider. Og så skriver man bare svaret ned. Hvor gammel er Harrison Ford egentlig? Jeg er simpelthen så dårlig til noget film. Og så en gang skulle jeg lave film, og så hende der amatørskuespilleren, hun havde været i LA, og det var meget stolt, og så opgav hun, da hun så på mig, fordi hun sagde, nå, det ved du alligevel ikke, hvem er den her stjerne. Okay. Og nu, lige nu sidder jeg og tænker, Harrison Ford, er det... Kan du ikke forklare, hvad han er? Harrison Ford, han er hat og pisk. Jamen, er det ham, der har været i, hvad hedder James Bond? Indiana Jones. Er han sorthåret? Han er han mellem. Men Harrison, så må han være lidt gammel nu. Ja, han er rigtig gammel nu. Har han lavet noget før lige... den der, du siger? Så har han lavet sådan nogle sådan nogle krimi, noget sådan lidt spion thrillers. Kan du et navn? Og så god, jeg tager heller ikke lige til Harrison Ford. Men du sagde den der, hvad var det, den hed? Den jamen den der Indiana Jones. Det er nok den har jeg set. Kendt for. Der er der jo en hel række af så, okay, det. Hvad var spørgsmålet så? Nå, hvor gammel er han? 70. Eller død. Må jeg hjælpe? Jeg tror ikke, han er død. Nå, du ved det godt. Nej, jeg ved ikke, hvor gammel han er. Det var da også men jeg tror ikke, han er død. Jamen, hvorfor må jeg ikke sige 70? Jo, det må du også gerne. Men du sagde 70 eller død. Jeg siger 70. 70 år. Tror du ikke, han er over 60? Jo, jeg tror, det passer mig meget godt. Godt skal det knap nok. Gud, hvad skal vi så spørge hinanden om? Det ved jeg ikke. Skal jeg spørge efter mere? Jeg forstår nemlig ikke rigtigt det. Måske er det, fordi det skal være lidt pinligt at sidde herinde. Det kan godt være. Ja, hvis jeg stiller dig et spørgsmål mere. Ja, du skal skrive det der ned, jeg har sagt. Det har jeg gjort. Ja, og så skal du skrive den ud, så du kan aflevere den. Det tror jeg er vigtigt. Okay, det er sådan. Okay. Godt. Jamen ved du, så tror jeg, der er flere, der skal tage. Nå ja. Okay.